små børn sådan der. Ej, jeg er seriøst, jeg kan stadig ikke lide børn. Okay. Han snakkede til os. Det var akavet. Det er sådan den gamle mand, der begyndte at snakke til os. Ej, lad os lige gå hen på legepladsen og I tager nogle små børn. Okay, nu skal vi over på legepladsen her, som ligger bag parken. Der skal vi chille os. Der er altid små børn derhenne. Så nu skal vi over og drille dem. Ej, vi er ikke onde, vel? Ja, det er præcis. Bare roligt. Vi er bare neutrale, ikke? Så slemme er vi heller ikke. Nej, vi er sådan gode mennesker og sådan noget der. Vi er meget gode mennesker. Vi går aldrig finde på at gøre et småt barn for træde. Ingen mennesker. Kan vi da som om vi filmer os selv? Ej, der er rigtig mange mennesker lige her, og vi går over på legepladsen. Hvor vildt at sige der. Okay. Der er et hul her. Nå ja, her er der en hængekøj. Og den skal Karoline prøve nu. For satan! Hvad er det der? Hvem prøver at slå lidt en snor? Prøv at se, nu er min bukser helt ødelagt. Okay, det er gas, det var det i forvejen. Okay, nu vil Karoline demonstrere, hvordan man går på sådan en her. Nej, jeg vil demonstrere, hvordan man tager en lang lur. Bare, du ved, chiller. Okay, så vil jeg lige... Psycho! Jeg svæver. Du ved, jeg kan ikke 12 højder og stykker. Jeg er klar. Hvad er det? Jeg er okay. Jeg tror bare lige, jeg kommer mig lidt. Nå, det var jo sjovt. Hvad skal vi lave nu? Der må være en vej ned eller et eller andet. Videre til den næste forlystelse i Tivolivet. Ej, jeg skal igennem det der lort der. Nej, men du ved. Held og lykke. Vi ses. Satan, det er tornebus. Hvordan kommer vi ned? Her. Lige her. Ja. Hey. Jeg går den her vej. Øj. Nu tager vi en vej igennem den uhyggelige skov. Ja, vildt uhyggelig legeplads. Og de her, hvor alle de små børn, de bliver skræmt af os. Nu svæver jeg bare her en gang, Hørte de? ikke? Der er et barn, der græd. Ja, det er ikke så Pige interessant. derhenne. Der var sådan et barn, ikke? Der kastede sådan en kæmpe mursten lige i ansigtet på mig, da jeg var herhenne, ikke? Det er derfor, jeg kan lide børn til sådan en fint bunden, ikke? Ej, vil det være børn, de er sgu okay, ikke? Men altså, de er bare så voldelige. Er der noget klar på det også? Nej, der var kun et edderkop, men ikke andet. Hvad? Jeg har traumer nu, ikke? Det var bare en lille edderkop, ikke andet? Nej, du mente det ikke. Jo. Nej. Jo. Der er du klar. Sværger du ikke mente det? Det magter det ikke. Det var ikke andet end en edderkop. Tag det roligt. Men jeg kan sige dig så meget som, at den ikke længere er på din krop, nu er den i dit hår. Jeg magter det ikke. Jeg sværger, jeg ikke magter det. Nå. Ja, okay. Ved du hvad? Edderkopper, de gør mig ikke noget. Okay, men det her bliver så Nu kigger vi på den. denne uges video. Ja. Hej hej.